Okay, der var engang... Nej, det er ikke sådan der. Okay, appelsiner, det er i virkeligheden zombie-æg. Og nogle gange, så kan du være uheldig og finde et æg, hvor der stadigvæk er en zombie i. Og så kan du risikere at åbne en blodappelsin. Genial. Hey Frederik, kan du ikke lige fortælle, hvad det er, vi skal ud og lave i dag? Jo, vi er blevet udfordret til at lave et okkult ritual, hvor vi skal hidkalde Satan. Så nu skal vi ud et sted, hvor der ikke er nogen mennesker, der bliver sure over det. Forhåbentlig. Det er ikke med det der. Det er flot. Der er sådan noget salt. Tag noget salt. Skal vi lave det på Skal lave det rundt, sådan så det er en cirkel, cirka. Har I så tænkt på, hvem vi skal udfordre, når vi har lavet det her? Til hvad? Det er så virkelig underligt, det her lys her, det opfører sig fuldstændig. Jeg render bare rundt og tænder lyset under ritualet. Hvad var det så for en, du lavede her? Så er det det der S der. S'et. Nå, med stregen. Ja. Ligesom den der, den anden derovre med stregen. Skal du sådan i midten og stå, eller hvad? Eller skal vi have en? Sluk lyset. Okay. Det ser vildt ud uden Nej, det synes jeg, du ikke... Nej, den gik ud. Har vi ind? Ja. Den kører. Vi blev udfordret til at lave det satanistiske ritual af Lasse. Tak, Lasse. Og nu har vi tegnet pentagrammet, og vi tror, det er i orden, og nu skal vi lave det. Så. Ja, sluk lyset af. Yes. Ja. Så er vi klar her? Ja. Jeg sidder ude fra S'et. Er lysene er tændt, det skal ikke ud af Amalie. Okay. Neptum sane facium et desertum et fontes aquarum. Spero etiam religio vera et satanas advocare es suis Frederik, er du okay? Frederik, er du okay? Hallo? Hallo? Frederik? Hvad skete der? Er du okay? Er du der? Okay, lad os lige prøve. Fanden sker der, mand? Det er altså ikke sjovt mere. Hvad skal vi gøre? Jeg ved det ikke. Måske mangler han mad? Skal vi lave mad? Ja, lad os gøre det. Okay, prøv at give ham det. Jeg har fået ikke spist. Frederik, der er mad nu. Skal du slet ikke have noget? Hvad fanden gør vi? Jamen, Han er helt væk. hvorfor har du ikke det andet? Det har jeg på. Ja, okay. 6. 1, 2, 3, 4, 5. Frederik? Frederik, kom tilbage. Frederik? Dem der, ikke? Det skulle da ikke bare forsvinde. Frederik! Frederik? Fuck. Hvad er det? Frederik? Hvor har du været hen? Hvad sagde du? Hvad er det, du har i hovedet? Hvad er det, han har? Det er blod. Fuck, mand. Frederik, hvad fanden har du lavet? Fuck, har du været hen? Okay, det her er virkelig scary nu. Hvad fanden var det? Jeg synes, jeg lige har hørt noget. Amalie? Amalie, sover du?